Lær dit lille barn at læse. På denne video kan helt små børn lære ord, inden de har lært alfabetet. De ser ordet som en helhed, sammen med et billede og oplæsning. And, arm, baby, ben, bil, bluse, blå, bord, bukser, cykel, elefant, fisk, fugl, får, gaffel, ged, giraf, gris, gul, gås, hare, hest, hue, hund, hus, hvid, hånd, hår, jakke, kanin, kat, kjole, kniv, ko, kop, løve, mund, næse, pude, rød, seng, ske, skib, skovl, slange, sofa, sokker, sort, sove, spand, stol, støvler, telt, tiger, træ, tænder, ur, zebra,
øjne, ører, banan, blå, bus, båd, dreng, dyne, fod, grøn, hane, høne, mad, måne, pige, potte, pære, sky, sne, sol, stjerne, strand, støvle, sut, tog, æble, sø, å, far, mor, Thomas, Jakob, Sofia, har du lyst til at få en helt personlig video, der slutter med billeder og tekst af dig selv og din familie, så kontakt mig på www.mikaelhoffmann.dk eller telefon 21 79 18 50.